rejste afsted i en uges tid til Capri med en veninde. Hun var et vakkert billede. Hun søgte trøst, for hun var blevet forladt. Han skulle trøste den yndige skat. Under sydende sol i en liggestol skulle jeg bare snakke med hende. Det troede han inderst inde. Men hendes plan kom meget snart for dagen. Den kom meget snart for dagen. Det var Viagra, hun havde i sin lomme. Det var Viagra, hun gav til sin ven. Og jeg var stiv lige til ugen var omme. Jeg tager aldrig Viagra igen. Hun puttede pillen i min amarone. I det sekund, hvor jeg kiggede bort, det skulle han aldrig have gjort. Og pludselig mærkede jeg fyren blev glående. Jeg besvimede, og alting blev sort. Og alt blev sort. Tja, hun skulle bare have lidt støtte af en god og gammel ven. Men et frygteligt syn mig mødte, at jeg fik bevidsthed igen. Hun bandt mig fast til sin seng i sin suite. Og hvor hun lå, mens hun misbrugte den. Misbrugte den. Og skønt jeg græd, sagde hun, nu kan jeg jo lide det. Nej, jeg så aldrig Viagra igen. Doobie-doo-op, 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 doobie-doo-op. Det var på Capri, at jeg måtte komme. Det var på Capri, hun lejede sin leg. Og indtil alle depoter var tomme, blev hun vild med at misbruge mig. Jeg troede turen skulle være en gave. Jeg troede bare, at jeg skulle slappe af. Men hele ugen var jeg hendes slave. Og det piner mig stadig i dag. Tænk, jeg stolede på hende som en god og gammel ven. Men det var en anden kvinde, da jeg fik bevidsten igen. Igen, igen, da jeg fik bevidsten igen. Nu har jeg lært af de frygtelige minder, og af de smerter jeg føler i den. At man bliver sygt, hvis man stoler på kvinder. Jeg tager aldrig Viagra igen. Jeg tager aldrig Viagra igen. Nej, jeg